What's up, boys, og velkommen til Hearthstone, hvor vi i dag skal spille et lidt ældre dæk, en klassiker. Ikke standard handlock, no, det er wild handlock. Faktisk Reno handlock, som det hed i gamle dage. Siger jeg, det er et år siden eller sådan noget, jeg spillede det. Det er en af de dæk, jeg har været højst med, dengang jeg gik meget op i at spille højt. Jeg tror jeg var rank 8, så det er ikke fordi, jeg spillede højt overhovedet. Det handler egentlig bare om Reno, som var simpelthen så overpowered i gamle dage imod alle aggro-dækkene. Hvis du trak ham imod et aggro-dæk, så for det meste så havde du bare vundet. Jeg mener endda også, Pirate Warrior var omkring inden det her dæk, det sådan døde for alvor, da Reno han cyklede ud. Og hvis du trak Reno, altså, så havde du nærmest vundet. Så havde man Emperor, som gjorde alle ens kort i hånden mindre. De kostede mindre, og det er bare overpowered i handlock, hvor man tit hero power, som man har sygt mange kort med, så man har 9 kort på hånden, der lige koster en mindre alle sammen. Vanvittigt. Jiraxxus gjorde bare, at det var auto-win imod priests for det meste. De var ofte meget, meget langsom, grindy, control-orienteret. Og hvis du kunne smide en Jiraxxus, som hver tur kunne smide en 6-6'er ud ved hjælp af hans hero power, det kunne priests ikke fjerne. De havde ikke rigtig noget at gøre mod ham. Så er der Mal'Ganis, der buffer ens andre demons og gør din egen hero immun. Han er meget god sammen, og så også når du rester en hel masse af dine andre demons. Og så er der selvfølgelig den nye Death Knight i dækket. Så er der sådan noget som Healbutton, der holder dig i live. Voidcalleren, som gør, at du nogle gange kan blive heldig med dine demons, du kaster ned. Ja, så er der noget Control, som der skal være. En ting der også er, det er Bran, som jo er vanvittig, især sammen med Kazakus, det var han også dengang. Nu har man så nogle nye targets, blandt andet Stonehill Defender, hvor du kan double discover en minion. Der er også kommet sådan noget som dem her, hvor du kan double Battlecry for 3. Også helt vanvittigt, sindssygt board control. Men ja, i gamle dage, der var det jo sådan, at man brugte den her Power Overwhelming, der gav en minion 4-4, så døde den turen efter. Og så det man gjorde, det var, at man spillede Leroy, så det er 10 damage, når man spiller den på ham, ikke? Og så brugte man Faceless Manipulator og kopierede den. Og det er lidt mere mana, end man har på tur 10, men med Emperor, hvor man reducerede kosten og alt det her, så kunne du så gøre det på en tur, så du kunne altid lave 20 skade, eller det skulle modstanderen i hvert fald altid forvente, at du kunne. Så det var træls at spille mod. Hvordan er det nu? Så er den her. Scheisse, det er lang tid siden, jeg har spillet... Jeg har spillet Wild. Det skal nok blive sjovt. Lad os prøve at se, hvad der sker. God gamle Wild. Jeg aner ikke, hvad jeg skal forvente. Der er simpelthen så mange decks i Wild, og aner ikke, hvad metaet er i Wild. Jeg håber ikke, der stadigvæk er de der freaking secret paladin. Kæft, dem havde jeg. Der er simpelthen svært ved at finde en kamp. Måske ikke så mange, der spiller Wild. Imponerende. Ellers i Handlock, der havde man også Giants'ne. Dem der gjorde sådan, hvis du havde en Mountain Giant. Så hvis du havde hvis du havde Hero Power, så kunne du spille den på tur 4, en 8-8'er. Og den anden Giant, der gjorde, hvis du havde mistet meget liv, var den nemmere at spille. Den brugte du også. Den bruger man så ikke her i, de er blevet skilt fra. Så ens win condition er Nazoth, går jeg ud fra. Eller Death Knight'en. Og jeg skulle lige så sige, ens Achilleshæl vil jeg skyde på nok er Mages faktisk, fordi at Mages Death Knight Jaina, hun er simpelthen bare så nederen, og hun er svær at outgrind. Men hey, måske egentlig Jiraxxus kan gøre det, hvis han bliver ved med at lave 6-6'er. Men Jiraxxus, han counterplayer jo egentlig ens Death Knight, må man gå ud fra. Man kan jo ikke have to nye heroes her. Okay, han spiller bare defense. Rank 25 chicken. Damn. Velkommen til bunden. Det ligger op til en god defile. Hvis bare han lige får spillet noget andet også. Så kan jeg lade hende være. Vi kan vel ikke rigtig gøre så meget andet. Vi kan shadowbolt hende, men det er også lige voldsomt nok, er det ikke det? Lad os bare lige se, hvad der sker. Please spil en 1 HP minion. Eller en mana worm, så rammer defile. Nej, det gør den sgu ikke. Okay, stille og roligt. Så det er bare 3 skade. Ikke helt klar over, hvad vi er ude i her. Jeg aner ikke helt, hvad jeg spiller mod heller. Overvejer bare Kazakus for at conteste den der.
Men igen, Kazakus som med Bran også bare overpower, så ved man bare, at man vinder late game nu. Jeg skal lige vende mig til det deck her. Jeg har 3 mana nu. Hvis ikke jeg skal bruge coinen, så kunne jeg godt bare Shadow Bolt hende. Og så sige, det var det, egentlig. Men jeg tror lidt på, at jeg godt kan gemme den. Spørgsmålet er, hvor greedy vi skal være her. Jeg tror ikke, vi skal være så vanvittigt greedy. Jeg tror, vi tager den der. Armor. Lad os bare lige play it safe her. Måske jeg godt kunne have taget add 2 demons to your hand, men jeg har ikke rigtig brug for så meget lige nu, tror jeg. Jeg ved heller ikke, om han spiller control overhovedet. Secrets. De er aldrig sjovt at spille mod. Lækkert. Nu er vores defile virkelig god, desværre, så hvis det er en counterspiller, så surter det lidt for os. Serve. Hvis det er en counterspiller, er det virkelig træls. Det var det ikke. Vi har Reno i hånden, så jeg ved sgu ikke rigtigt, om det er noget burn eller hvad det er. Det kan også være mirror image, det kan også bare være en ganske almindelig block. Jeg tror bare, vi spiller sludge eller antique næste tur, så lad os bare drop. Okay. Så vi har masser af ressourcer. Okay, han er en meget svag tur, det der. Vi gider ikke spille sludge spell shop, hvis han rent faktisk har en mirror, så lad os bare... Og det kunne du godt tyde på, siden han ikke gjorde noget. Nej, det var ikke en mirror. Okay. Så er det nok en block eller en armor. Der er ikke en mirror image, hvilket betyder, at jeg kan spille nogle lidt større drenge nu. Det kan også være, at det er sådan en Alexstrasza deck. Det kan også være, at det bare er et hvidt deck. Det er rank 25, vi spiller. Jeg skal bare begynde at få nogle af vores Death Rattle minions ned. Så vores Nosoth kan blive lidt mere badass. Nice. Hvad er vi ude her? Vi har Brand nu, men vi har brugt Kazakus. Bum bum alum bum bum. Hvad vil vi så bruge ham til? Vi kan bruge ham til vores Death Knight, måske hvis han overlever. hvordan kommer vi lige omkring ham der? So many possibilities. Jeg tror faktisk måske bare, at vi spiller Despicable her. Unleash me. Det var barrier. Jeg tror ikke, vi hero power her. Vi har rigeligt akkord, og hvis det bliver en lang match, så... Nej. Okay. 8 mana næste tur. Jeg kan godt se det her deck, det er sådan ageret til control. Jeg synes ikke, vi har så meget spil. Jeg synes, vi har rigtig meget at reagere med. Damn. Det var da et rigtig, rigtig træls drop, du fik der. Sucks for you. Amazing. Not bad for me. Ja. Sådan der, så bliver jeg nødt til at react til den også. Lidt i tvivl om, hvad vi skal bruge Brand til. Måske noget Soth. Men igen, han kan ikke overleve. Han overlever aldrig. Kom, Polymorph, det er godt for os. For vi har mange andre store minions, som vi helst ikke vil have blive Polymorphet. Vi ser, om det er Mirror. Var det... Fireball. Altid dejligt. En af de bedre mage kort. Så indtil videre kommer Sludge, Belshaw og Arthas op, hvis vi spiller Nosoth. Nu har vi problemet. Hader at spille mod Jaina. Så det bliver et langt grindy game det her.
Sucks for me. Det skal nok gå. Hvad vil vi her? Jeg er ikke sikker. 4 damage til alle, men han vil ikke overleve. Bum, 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 bum. Se hvad vi får her. Oha, ikke dårligt. Den kan vi vel egentlig godt bruge. Skal vi bruge Shadow Bolt her, og så prøve at spille et eller andet lækkert? Eller hvad er vi ude i her? So many decisions. Jeg ved ikke om det var de rigtige. Jeg er ikke lige så bekendt med Warlock minions nu. Okay. Alternativt. En taunt. 3 health. Let the pain speak to me. Lidt træls. Til gengæld så overlevede vores brand. Spørgsmålet er, om vi har lyst til at smide en Nosarth ud i hovedet af ham, eller om vi skal Siphon Soul. Vi får double value ud af Nosarth, og det tror jeg faktisk, vi gør her. Vi prøver den. Jeg tænker, det er vejen frem. Vi har stadigvæk min Kazakos Potion, den hjælper godt nok ikke så meget imod hans Elementals, i og med at de har 6 HP, men han har noget af bort, han skal håndtere her, så han skal have noget Flame Strike, noget Blizzard, kunne du stadigvæk? Nej. Han vælger at grave. Han er simpelthen... Okay. Jeg kunne godt finde på at gå face her, hvis ikke rigtigt der kommer noget. Secret. Okay. Ja, jeg skal ikke have nogen 1 HP minions næste tur. By my frozen heart. Så lad os lige tjekke, hvad det er, han har gang i. Nå, det var ikke sådan en. Den der skal vi i hvert fald af med. Vi gider ikke give ham nogen kort. Det er vi ikke interesseret i. Måske Bran bare skulle trade her, og så... Det fejler den der. Shit, han kan stadigvæk hero power den der. Det havde jeg ikke lige tænkt nok. Not good. Han får en gratis elemental ud af det der. Men er vi ligeglade? Det tror jeg næsten, vi er. Jeg tror, vi forholder os ligeglade. Nu må vi se, hvad sker. Indtil videre er vi ligeglade. Jeg hader at spille mod Jaina. I hate it, I hate it, I hate it. Hun er simpelthen så hård at grind mod. Jeg er bange for, at der kommer en flame strike eller sådan et eller andet nu. Yep. Og så kan du hero power, og så alt trælst. Så kan hun få alt for meget HP her. Endnu et kort. Det er også skidt, jeg giver ham 3 kort af den der. Oh dear god. Arcane Giants. Jeg har faktisk godt fundet på at spille Twisting Nether her.
Twisting Nether ind i Doomsayer faktisk. Nej! Alright. Jeg havde håbet, det var en mirror, der var bedre. Så nu har han alt initiativ, plus han kan lave en elemental. Det er lidt træls. Han har 11 liv til gengæld. Thank you. Det kunne godt blive lidt risky at spille den her, men jeg har virkelig lyst til at gøre det. Vi har ikke rigtig nogen måde at håndtere de her element. Slet ikke den der. Jeg tror, vi er nødt til at gøre det her. Ja. It was risky. Men det er, hvad det er. Who dares summon me? Lidt ærgerlig vores Death Knight, han ryger der. Det var nok en misplay. Men igen, jeg fjernede en elemental uden han fik lifesteal, og jeg fjernede også en 8-8 Arcane Giant. Så måske vi skulle have været mere forsigtige med Kazakus. Måske han skulle have måske Kazakus han skulle have lavet en double potion, så vi i hvert fald kunne have fået en tier. Men han er da presset nu. Shit, jeg ved ikke hvad det der er. Ja, jeg kunne have gået efter the win, men jeg er lidt... Side effects? No. Ja. Trust me. Jeg kunne faktisk have vundet der. My bad. Shit, også my bad. Jeg kunne have vundet. Men jeg tænkte bare, hvis han havde spillet en minion, som gav mig som hvis han spillede endnu en secret, der polymorphede, så tænkte jeg også bare, hvilken situation jeg ville være i nu. For jeg tror stadig ikke, han kan... Det kan han heller ikke. Så jeg satte mig op til lethal alligevel. Ja. Lækkert nok, men... Ja. Yeah. Var det et misplay? Var det ikke et misplay? Det var nok et misplay, men... Det kunne også have været helt katastrofalt, hvis jeg havde brugt 9 mana ind i en polymorph secret, ikke? Så havde jeg ikke været i stand til at få lethal nu, eksempelvis, så... Så alligevel, måske var det ikke et misplay. Jeg vandt i hvert fald, uanset. Og det ville jeg ikke have gjort den her tur i hvert fald, hvis det havde været en polymorph secret. Men ja. Der er ikke mere for mig at gøre, alle sammen med summoning sickness. Hun har 5 liv, 0 mana. Fedt nok, vi vinder første game. Lidt shaky, rank 25. Måske skulle det have været lidt mere overbevisende, men fuck it. Vi får en sejr her. And that's all that matters. Boom. Tusind tak, fordi I så med. Håber, jeg nyt videoen. Regner med at spille lidt wild her i den næste tid, fordi at... Det er bare så dejligt forfriskende i forhold til at spille standard ladder. Så håber jeg nyt det, og så ses vi i den næste video.